Det er sådan en impression af dig. Det er et spørgsmål. Shorts, hvad man skal bruge. Er du klar til det her? Er du klar til at flyve ud i det blå? Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Og endnu en ny video i dag sammen med Anna Brian Hestehauge. Okay, ja. Som simpelthen er blevet trukket, som I kan se. Nej, det var, at jeg har en lidt dårlig hårdag, okay? Jeg har gået og spekuleret lidt på nogle gode videoer der på det seneste, og så i går, så kom du jo med den bedste idé af dem alle sammen. Og det var det lidt gamle trend, ikke? Jo. Ja, men jeg synes, det var, ja, det lød mega griner, og det indeholder simpelthen en flaske shots. Ikke, at vi skal drikke det hele, det ved jeg ikke nu. Og to shotglas, og hvis der er noget, Anna hun er glad for, så er det shots. Ja. Fordi hun bliver nok fuld efter 2-3 stykker. Ja. Det hedder simpelthen... Sandhed eller shot. Sandhed eller shot, og på engelsk say it or shot it, eller hvad? Ja, altså sådan, man skiller nogle spørgsmål ned til hinanden. Nogen ved man måske, man ikke lige har lyst til at svare på, så må du sørge, når du tager shot. Og vi har hver især forberedt nogle spørgsmål, som... Kunne du se dem? Nej! Okay, godt. Vi har hver især... Vi har hver især fortsat... Fortsæt? Vi har hver især lavet nogle spørgsmål, som står på de her papirer. Så læser vi bare en efter en, og så tager vi den derfra. Og vi har begge to skrevet nogle ret cringe spørgsmål, cringe, tror jeg. Cringe? Simpelthen, ja, er det det ord, du lige bruger nu? Det er simpelthen det, jeg bruger. Ja. Yeah. Det er det, jeg bruger. Yeah. Ja. Jeg har lige et glas vand her. Jeg har sgu ikke så sådan. Og du har en cola, men altså... Hvordan skal du shots ned med vand? Jeg kan godt lide de her shots, okay? Kristoffer er 23, jeg er 21, det vil sige, at vi er over 18, når man godt må drikke. Og hvis man er over 16, må man jo også godt købe nogle shots her. Så derfor er det 16 plus, ikke? Der er 16,4 volt i, eller hvad fanden det er. Der er fucking meget strøm i den her. Altså det, jeg vil sige, var bare, at... man skal drikke ansvarligt, og man skal selvfølgelig ikke drikke mindre, men jeg har fået lov til sine forældre, eller er myndig. Inden den her video går i gang, må I gerne lige gå ind og følge os begge på Instagram. Giv videoen en kæmpe stort like, og selvfølgelig også lige hop ned og subscribe. Det betyder virkelig meget for mig. Jeg tænker bare, vi går i gang. Skal vi slå sten, saks, papir, om hvem der tager den, ja. Den første her? Sten, saks, papir. Okay, den første. Okay, jeg er klar. Du skal simpelthen rate din familie fra bedst til værst. Og det indeholder din far, din mor og din bror. Altså, er du komplet hjulet, eller? Er du fuldstændig skidt med mor? Jeg tror, jeg vælger min mor. Ej, det kan man jo ikke svare på. Min bror kommer i hvert fald sidst. De ligger alle sammen på en del plads. Det sjove ved det her, det er jo faktisk, at den her den er produceret i Kolding. Det er en årgang, det ved jeg ikke. Vil du bare forsøge at hælde det op, så er det rigtigt? Jo. Stop. Lad os gå. Du er så... Det der, det er, ej, det er et ganske almindeligt shot. Ja, så altså, skal tage 5 minutter ved den her video her, ikke? Så kan jeg godt fortælle dig, så skal du lægge mig i seng bagefter. Skål. Jeg kan godt tage lidt vand med dig. Jeg føler, mine spørgsmål er alt for nemme nu. Så. Hvad er din største hemmelighed? Min største hemmelighed? Ja, noget, som du virkelig ikke har lyst til, at nogen skal videre end dig, som bare ikke lige sådan, eller noget, du har oplevet, eller andet. Bare sådan, det er din største hemmelighed. Jamen, Skål. Jeg ved heller ikke lige, hvordan det skal være. Ej, det er sjovt. Okay. Jeg tror måske, du svarer på den her. Vil du, Anna Brian Hestehauge, gifte dig? Nej, okay. Jeg troede lige. Vil du droppe din Instagram, hvis du fik 5 millioner kroner? Nej. 5 millioner? Jeg vil aldrig droppe min Instagram. Okay. Til mig. Der skal jeg et spørgsmål. Okay, hva? Okay, jeg er klar. Nej, jeg er ikke. Hvad er din kode til Instagram? jeg har lavet meget lettere spørgsmål end dig. Jamen, da skål. Og nu skal I høre, at den er 1, 2, 3, 4. Skål. Skål, Lund. Nu skal du have et spørgsmål. Jeg er klar. Ej, vi har glemt at filme. Nej, fuck, jeg troede det, mand. Fortryder du nogensinde, at du ikke har taget en uddannelse? Altså, jeg føler, da sådan... Altså, da alle mine venner blev studenter og sådan noget, der kunne jeg godt mærke, at det var da ikke lige så fedt. Altså, nej. Sådan, det var ikke så fedt for mig, fordi sådan, jeg gad også godt have været det sammen med dem og haft den oplevelse med mine venner. Men jeg føler bare sådan, at jeg har oplevet så mange andre ting i alle de sådan, 3 år. Så sådan, frem for at gå i skole, så har jeg så oplevet alt muligt andet, i stedet for, som har været lige så crazy. Så nej, det fortryder jeg egentlig ikke, fordi jeg kan altid tage en uddannelse. Har du nogensinde stjålet noget? Jeg tror, jeg har stjålet 1 eller 2 gange i mit liv. Det er ikke en ret lang historie. Det har højst sandsynligt været noget slik, han har fået noget sådan noget, blevet selv slik eller sådan noget. Og det føler jeg, at det er jo teori. Det er jeg sikker på, at jeg engang har kommet til at tage. Så for satan, så bliver det alvorligt. Det her er også lidt pædagogisk. For jeg var meget sådan... pædagogisk jo. 2 sekunder. Ville du stoppe på YouTube, hvis du kunne starte som sygeplejerske, uden at du skulle tage din gymnasielle uddannelse eller noget først? Nej. Det kræver noget tænkning. Fordi hvis jeg, hvis jeg skulle være sygeplejerske, ville jeg aldrig stoppe på YouTube alligevel. Okay. Flotteste pige-youtuber, som ikke er mig. Så den flotteste pige-youtuber, som ikke er mig. Er det alle? Nej, altså kun inden for, i Danmark. Kun i Danmark? Yes!
den her er god. Hvilken reklame er du blevet betalt mest for? Og hvor meget fik du betalt for den her reklame? Nej, hold nu kæft, altså. Trokker. Okay, så alle der går med kasket, de er trokker nu. Ja, sådan en der. Og så skal du sidde sådan her ud af bilen og sidde sådan her, så får du sådan en flot tan. Og så kan du høre, fut i Fynbo! Hvor mange har du været sammen med? Listen og lege. Ja. Og hende kan jeg sgu godt. Vi tager lige de shots. Vi skåler på den, fordi jeg er jomfru. Så lader vi det altså noget nyt til. Den er faktisk rigtig god, den her. Er du klar på den? Hvem vil du helst lave et collab med? James Charles, Kylie Jenner eller Justin Bieber? Ej, det var svært, hva'? Ej, det var ikke svært. Prøv at lade sådan en video, sådan Justin Bieber der er meget spændt til at ja, eller Sade og Shotted med Justin Bieber. Har du nogensinde fortrudt, at du blev gift med Hailey? Kunne du finde på at vælge mig? Ej, jeg tror sgu, at jeg vil lave en collab med Bieber. Med Bieber? Det er fordi, at jeg har altid, altså siden jeg var 9 år gammel, har jeg drømt om at møde Justin Bieber. Så det vil bare give mig mening, fordi at sådan, så har jeg, når jeg først har mødt Bieber, så ser Kylie mig nok. Ja. Og så stiger du bare til toppen. Så kører det bare. Ja. Er du klar? Jeg er klar. Nævn den YouTuber, du mindst kan lide. Anna Brian, hvis I kender hende. For satan, mand. Vi drikker bare igen. Skål. Det er faktisk meget sjovt, at stille mig det spørgsmål, ikke? Fordi hvilken dansk YouTuber synes, du laver det dårligste content? Skud. Ej, altså jeg ved jo godt, hvem jeg vil sige, men det kan jeg simpelthen ikke sidde og sige. Ej. Det der, det er ikke sjovt. Altså, jeg kan ikke overskue det her. Ned med det. Ned med skidtet. Ja, er det så bare du? Det er det, ja. Har du nogensinde overvejet at slå op med mig? Nej. Så er der svaret på det. Det var rimelig nemt. Det har jeg ikke, nej. Det var da dejligt at høre. Måske har svaret sådan, det er vi nok lige nødt til lige. Ja, det tager vi et shot på. Nej, det har jeg aldrig. Jeg er glad for dig. Jeg elsker dig. Vi skulle have sådan en løgndetektor på, hva'? Det ville rigtig simpelthen rigtigt. Ja, det. Jeg har faktisk... Næste video, løgndetektor. Jeg har faktisk et lille bonusspørgsmål. Men jeg synes lige, at I skal skrive det i kommentaren, om I kunne tænke jer sådan en løgndetektor-video med mig og Anna. Sidste spørgsmål, som faktisk er det ekstra spørgsmål, jeg har skrevet. Hvem er den sejeste, skorstræk mest overraskende person, der nogensinde er slidet ind i din DM? Jeg vidste jo ikke lige, om Justin havde skrevet til dig. Nej, men det har han eller Sean, eller sådan faktisk. Ja, jeg har jo svaret. Nej, det må jo nok være dig. Er det mig? Jeg lige kom med den der, men skal vi lige gå en tur med din hund eller hvad? Ja. Det var jo noget af en surprise at få sig fra naboen derinde. Det må man sige. Altså, det var... Jeg havde styr på, hvordan man lige slidede ind i din DM. Skal vi gå en tur med Alfa? Så flyttede vi sammen. Det var meget. Det var nemt. Jamen ved du hvad, så er spørgsmålet done. Det var simpelthen alt for den her video. Vi fik... jeg fik drukket en del flere shots, end du gjorde. Men vi fik... Ja, du fik faktisk kun drukket to mere end mig. Nå, det er rigtigt. Mm. Men jeg havde faktisk troet, at du ville også drikke omkring 5 shots. Men det gjorde du ikke alligevel. Nu må vi se om en halv times tid, om du sejler lidt, eller hvad du gør. Ja, yeah, det, altså, det kunne godt ske. Jeg køre bil nu, så... Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I sætter med på den her video. Og tak, fordi du gad at være med. Og, tak, fordi jeg kom med ideen, fordi jeg er så sød og genial. Og du er vanvittig. Ja, vanvittig. Ja. Og I må jo like videoen 1000 gange, hvis vi skal have en par to af den her. Men ja, tusind tak, fordi I har set med. Vi ses jo bare i min næste video. Og pas på jer selv, coronatiderne. Gå en masse ture, tag en masse tøj på. Ha' det mega godt. Vi ses. Hej.